Som de fleste sikkert allerede har spottet, så befinder vi os nede ved Rågården og Broen. Det er tirsdag formiddag, og som man kan se, så er der allerede hektisk aktivitet, eller hektisk og hektisk. Den store scene er i hvert fald ved at blive bygget op, og teltene står længere fremme på Fyns.dk og på Fyns Stifttidende og på Melfarposten og på Facebook-siden Vores Middelfart, der går vi all in på Rågården og Broen på lørdag. I løbet af dagen vil vi lave videoer, vi vil skrive artikler og selvfølgelig også lave en hel masse i Fyns Stifttidende dagen derpå. Derfor har vi også brug for jeres hjælp, forstået på den måde, at vi er interesseret i at lave de bedste og de mest spændende historier som overhovedet muligt. Så derfor, hvis du og I har nogle spændende oplevelser, der knytter sig til de mange år, der har været Rågården og Broen, så hører vi rigtig gerne fra jer. Det kan være, at det har været hernede, du har mødt en kæreste. Det kan være, at du har mødt et kendt menneske. Det hele taget har haft en kuriøs oplevelse, der knytter sig til Rågården og Broen. Så er du meget velkommen til at skrive det på nede i kommentarfeltet, eller sende en mail til os.